velkommen til Sanne Ville Family, Sannes hyggehjørne. Så blev det mandag, og der er ikke ret mange, der ved det, men vi er faktisk på vej til Nordjylland, og vi skal på kæresteophold. Er det ikke rigtigt, skat? Jo, det bliver dejligt. Juhu! Vi har faktisk, vi skal bo på hotel i Blokhus, og Thomas har aldrig været i Blokhus, og jeg har kun været i Blokhus i Nordjylland én gang før. Og det var da mine fire ældste døtre var helt små. Ja, i hvert fald. Ja, under 7 år i hvert fald var de fire, som er voksne i dag. Så det er mange år siden. Det er i hvert fald nok næsten 25 år siden, jeg sidst har været i Blokhus i Nordjylland. Så det bliver altså dejligt. Altså, jeg kan jo ikke engang rigtig forklare Thomas, hvordan Blokhus ser ud. Jeg husker bare, at det var en ferieby, og jeg husker dengang, at jeg boede i et gammelt sommerhus, og jeg kan huske, at der var sådan en køjeseng i det gamle sommerhus, hvor der var 3 senge i en køjeseng. Altså, den var 3 meter høj. Oh my god, var jeg bare med på motorvej. Ja, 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 ja. Det skal ikke være kedeligt at køre til Nordjylland. Men der skete faktisk noget forfærdeligt dengang, jeg var i Blokhus. Der skete det, at Stine var omkring 6-7 år, og hendes andre søskende var under det, så I kan godt regne ud, at Michelle, Nadia og Simone har ikke været så gamle. Og lige så vi kommer til det her gamle sommerhus i Blokhus for 25 år siden, altså, så sætter de 3 af pigerne og spiller lige foran køjesengen. Altså Michelle, Simone og Nadia. Og Stine, som er de der 6-7 år, hun er den ældste. Hun kravler helt øverst i den køjeseng, som er i 3 plan. Det er en meget høj køjeseng. Jeg har aldrig set, før man kan få en køjeseng i 3 seng. Så den går helt op under loftet, så jeg vil sige, at den er nok 3 meter høj. Og Stine, hun læner sig ud af den der sengehast, eller hvad det hedder, og kigger ned til de 3 andre af hendes søskende, der sidder på gulvet og spiller, og siger, huhu, jeg er heroppe. Og så knækker sengehesten. Og Stine, hun styrter direkte ned i gulvet med ansigtet, og heldigvis får hun ikke slået sine nye tænder ud på opfaldet ansigterne eller hovederne på de andre, der sidder og spiller. Hun rører faktisk lige ned i spillet, kan jeg huske. Og Stine kan huske det endnu, fordi jeg skrev lidt med min voksne døtre i går. Vi har sådan, hvor vi skriver alle sammen. Og så skrev Stine, at det kunne hun godt huske, selvom det er 25 år siden, når hun kommer 6-7 år. Hun husker faktisk også, hun går på skadestue. Og et eller andet med, hun nok brækkede kravbenet. Det kan jeg ikke engang huske. Altså, jeg kan huske, hun græd rigtig, rigtig meget, da det skete. Men jeg kan ikke lige huske, om hun brækkede kravbenet. Men det er også det meget. Altså, det var en værfærd. Og nu tager vi til Blokhus, og der er ikke så meget, jeg kan beskrive for Thomas, så vi må genopleve det sammen. Det bliver spændende. Jeg elsker at komme på nye eventyr med min mand. Og jeg elsker det der med, at Nadia, hun kan bo i vores husimens, og passe. Nadia Brian kan bo i vores husimens, og passe hundene og børnene imens. Og så tager vi en tur til Blokhus. Og prøv lige at se vejret. Prøv lige at se vejret, det er fantastisk. Ja, det er fantastisk. De har altså godt nok glødet torden og havl og lyn. Ja. Der er ikke lyn nu. Så nej, nej. Ja, så vi skal have kærestetid nu, og vi glæder os. Thomas, han siger, at der er nogle sjove huse, han vil vise jer. Ja, det ser ud som, det er bygget skævt. Nå, jeg zoomer lige lidt ind på dem. Det kan jeg godt se. Det der på den anden side af motorvejen, ikke? Ja, det er nogle sjove huse, det må jeg sige. Ja. Det ligner sådan nogle... Jeg ved ikke, hvad det ligner. Det ser sjovt. Det ser sjovt i hvert fald. Ja, nu ligger Lillebæltsbroen derovre. Yeah, så nærmer vi os snart. Så er vi snart i Jylland. Ja, så er vi snart i det jyske. Så kører vi under broen her, så lige om lidt, så er vi i det jyske. Prøv at se vandet. Ej, hvor er der smukt. Prøv at se husene. Er det så smukt? Altid noget fascinerende overkøber en bro, ikke? Jo, og så vandet. Ja. Det er da smukt. Og det er ikke så tit, vi kommer den her vej til Fyn med Jylland. Er det ikke første gang i Jylland sammen, Thomas? Nej, vi har da været i Legoland nogle gange. Åh ja, men jeg tænker, vi har været sammen snart 11 år, og lige pludselig tænker, vi ikke har været i Jylland eller Fyn. Nej, vi har været i Legoland 2 gange. Ej, vi har også været på Fyn. Ja, ja. Jeg har da set H.C. Andersen, hvor han boede han. Nej, og... se, vi kan købe sådan en smart rundt ting dernede. Nå. Den er til salg. Nå, dernede. Ja, det skal vi ikke. Der er så utrolig meget vejarbejde i dag. Larmer lidt. Så nærmer vi os Frederikshavn, og vi nærmer os Aalborg. Og hvis jeg ser lidt træt ud, så er det også. Jeg har ligget og lyttet til Mindset og småsov lidt imens Thomas har kørt, så jeg tror, han synes, jeg har været lidt kedelig selskab. Ej, det er nok gået. Men
Ja, nu er vi som sagt snart, og vi er lige ved at finde en tankstation. Vi skal have lidt mere benzin på, og efter det så er vi i Blokhus om cirka en halv time. Du, det sagde, det er jo ligesom at køre bjergene i Tyskland og i Østrig. Ja, det minder mig om det. Ej, i hvert fald i Tyskland, fordi jeg synes, det er meget sådan op ad bakke, ned ad bakke og natur og træer på et tidspunkt, ikke? Ja. Så er vi her på vores hotel. Der hedder, jeg ved ikke hvad det hedder, men det er et badehotel, og det er så hyggeligt. Her kan I se, hvor super hyggeligt her er. Her i Nordjylland i Blokhus, og vi er endelig kommet frem. Det er så hyggeligt. Ja? Ja, hvor skal vi ind hen? Jeg tror, vi skal herned. Ej, tænk hvis vi får sådan en balkon. Tror du, det ligger ud til vandet? Men jeg kan huske fra, at jeg var i Blokhus, en masse hyggelige butikker herop, Thomas. Jeg ved ikke, hvor helt ligger vandet. Vandet ligger ved den. Ja, det gør det. Ja, så der er vi må se, hvor vi får balkon ud til. Jeg er lidt i tvivl, hvor man går ind henne. Prøv. Måske. Tak. Kom ind. Værsgo. Wow, hvad der er hyggeligt her. Wellness. Det er dig, der har bestillingen. Har jeg det? Ej, jeg er glad for, at vi lige valgte det her hotel. Det er simpelthen så hyggeligt. Hej. Der dufter af havvand. Det er nok wellnessafdelingen. Her er bare så hyggeligt. Og vi har fået et nummer, der er noget med vores månedsdag, eller vi er gift den 5. december. Mm. Og jeg vil ikke sige, hvad tal det er, men vi har fået et tal, hvor der er et femtal i. Mm. Nu det er vores månedsdag i dag, og det er den 5. Den 5. Vi blev gift den 5. december, og det her, det er altså noget med 5. I på månedsdagen. Kan du ikke se det, Thomas? Jo, jeg kan godt se. Nå, hvad vej skal vi? Det er skæbnen. Det er skæbnen. Så velkommen. Vi. Tak. Tak, tak. Så er det her. Ej, hvor er der hyggeligt her. Wow. Hvor er der hyggeligt, hva' Thomas? Og prøv at se, det er sådan en rigtig gammeldags badehotel. Wow. Hvor er her bare hyggeligt. Der er super charmerende herude. Ej, fedt, vi har vores egen lille balkon ja. Her. Ej, det er lækkert. Der er så lækkert. Ej. Her skal vi bare slappe af og nyde vores månedsdag og ud og spise og gå tur i byen senere. Det skal vi i hvert fald. Nå, det er jo fantastisk. Det er så dejligt. Nå, jeg skal da også lige se badeværelse. Ej, se, vi skal da også se det der wellness. Ja. Der ligger også den her med sutsko og badekåbe. Så må vi da lige se badeværelset. Ej, hvor lækkert. Ej, hvor er det altså fint. Der er sådan små sæber og shampoo, og det er så fint. Lækkert. Og vi har jo kun én overnatning her, så vi skal virkelig ud og opleve noget. Det skal vi. Ja, vi skal på ture. Ja, det skal vi. Vi skal ned til vandet. Ja. Skal vi ikke lige lægge 5 minutter og slappe af, og så gå ned til vandet? Vi slapper lige af. Ja. Så ligger jeg lige her på sengen og nyder det, og Thomas er lige gået ned i bilen for at tage vores kuffert op, og ja, skal Thomas nok lige have en lille lur, mens jeg skal sidde i en stol og bare kigge ud fra balkonen. Bare lige en halv time skal han have på øjnene, han har kørt så langt. Det tager nok, det har nok taget 4,5 timer eller sådan noget for at komme herop, så selvfølgelig skal Thomas lige have en lille lur, og så... Nu fik jeg jo næsten en lur i bilen, ikke? Jeg fik et par små lurer i bilen. Jeg var vist lidt kedelig selskab. Jeg fik lyttet til en masse mindset. Det elsker jeg at bruge tid på. Selvudvikling er faktisk det bedste, jeg ved. Altså, man kan ikke få nok af at vokse som menneske. Sådan har jeg det. Så det bruger jeg meget tid på. Det er selvudvikling og mindset og arbejde hele tiden med mit mindset. Men jeg tror, jeg skal sidde i stolen og bare kigge op på balkonen og sidde med en god bog.
Og lige lad Thomas få en halv time på øje, og så skal vi ud og opleve noget. Og følg endelig med på alle vores videoer, så I kan se, hvad der sker, nu vi er på ophold. Nå, så var du lige nede i bilen, skat. Ja. Det var sødt af dig. Jeg kaldte det kufferten. Det er bare sådan en stor revirmasson-taske, vi har. Når man kun skal sove her en nat, så skal man jo ikke have så meget med. Nej. Men jeg tror, jeg skal sidde her og læse en god bog og kigge ud af vinduet her. Og så kan du lige få en halv time på øje. Og så slapper. Og så tror jeg egentlig, at... Jeg skal lige se, der er så hyggeligt, ikke? Jo. Jeg har så meget sjæl. Altså sådan et badehotel her, ikke? Jo. Så hyggeligt. Det er dejligt. Hvad står der egentlig herovre? Ja, der står ikke noget rigtigt. Thomas, jeg synes faktisk, at vi er heldige, vi har fået på første sal. Ja. I forhold til dem, der bor nede i stuen. Ja, det er jeg synes, det er lidt mere hyggeligt lige at have en lille balkon på, ikke? Jo. Selvom jeg har lidt højdeskræk, det har de jo taget hensyn til. Ja, ja. Vi skrev det jo, da vi bestilte hotellet, men man kan sige, at det var så godt, at vi går hen ned i stuen. Jeg synes, det er lidt hyggeligt, at vi lige er oppe på første sal og har en lille balkon. Ja, det er det andet, når man er lidt oppe, ikke? Ja, det synes jeg. Og man kan se hernede, det er hernede i stuen, de andre bor. Og der synes jeg bare, det er hyggeligst at være lidt oppe, ikke? Jo. Så, det er så skønt. Ja. Det var hele køreturen værd. Jeg glæder mig til, at vi skal ned på stranden. Det tror jeg. Ja. Det bliver en fantastisk oplevelse. Det skal vi da lige lidt. Ja. Når du lige har lukket øjnene lidt. Jeg tager lige og slapper lidt af. Ja, det er også en lang tur. Det er en lang tur. Nå, inden du putter, så må du da lige sige tak, fordi I så med. Ja, det er sådan, at måske jeg har en lur. Ja, vi ses i næste video. Og jeg sidder bare her og læser en god bog. Og slapper lidt af her i det her dejlige badehotel. Men tusind tak. Men tusind tak, fordi I så med på den her video. Husk at give den et like og abonnere, så bliver vi så glade. Og så laver vi endnu flere videoer til jer. Og håber, I vil følge med her i vores døgn her i Blokhus og se, hvad vi sådan går og oplever. Og jeg skal gøre mit til at lave en masse videoer til jer. Tak, fordi I så med. Og god dag.